Og et par bevægelige ord skal I have med, inden I skal op og have at spise. Så kan I se, at der herovre på min venstre side står en masse gaver. Det er nogen, der er sponsoreret til klubben. Og det er så meningen, at I skal investere alle jeres penge i de lodder, der er der. Programmet for i aften, det er, at vi spiser først imellem hovedretten og desserten. Der finder vi ud af, hvem der skal være vores klubmester hos drengene og pigerne. Og vi finder ud af, hvem der skal have klubmester fra pokalen. Det bliver så uddelt af svømmeudvalget. Så spiser vi dessert, og så bliver det trænernes tur til at dele pokalen. Og så til sidst, så kommer formanden, han har også et par pokaler, han skal give. Pokalen er i år gået til en person, som jeg vil sige, kæmper røven ud af bukserne. Personen har deltaget i alle løb minus 1. Personen, vil jeg sige, fejler sig igennem valget for at opnå de bedste resultater. Personen har ikke altid været så heldig, så hun har fået lov til at stå deroppe til klubmesterskabet og få en medalje med. Så derfor er det mig en stor ære at sige til den her person, Line Gravin, du er klubmesterfejren 2010. Eneste gang, og så bliver det, hvor du bliver nu. Altså, du ikke får nogle medaljer, som siger, hvordan går det? Fortæl! Har du fået medaljer med klubmesterskabet i år? Ja. I fri op, okay, så tog jeg fejl. Stort tillykke, Line! Fordi at Klaas Ramose, hun er jo mega suveræn. Så Klaus, du kommer på og klar. De næste to svømmer vil jeg godt sådan kun rykke stillingen, når de kommer herop, og den ene det er Sara Mikkelsen. Og nu er jeg også Sara. Og den anden er vores old grand lady, nemlig Laura Hansen. Og mens I smiler til fotografen, så skal vi da lige have en kommentar på vores klubmester 2010. Klar. Er du glad for titlen? Klar. Det er jo første år, du er klubmester. Ja. Kan du huske, at det var det sidste år? Ja. Og hvor mange point tabte du med sidste år? Ikke særlig mange. Men det er rigtigt. Hvis nogen kan huske tilbage sidste år, så tabte Clara med 118 point sidste år. Så det var tæt. Mens I er på vej ned med jeres flotte gaver, så giv dem kæmpe hånd. Vi skal have afgjort det. Der er ingen tvivl om, at sammen med vores klubmester. Thomas er vores klubmester. Med 804 point. Giv lige Thomas hånd på den plads. Der er fodbold, der hører med gruppen. Og selvfølgelig også lidt til dig, Julian.
det er mest et trøstetæppe, og så, ja, det er det, du hører. De drenge en kæmpe hånd! Så vi skal se, hvad er deroppe. Virkelig, så det skal vi blive ved med. Stine? Jeg har også set videoer på Facebook af vedkommende, som der er gået på YouTube, hvor han synger. Så hvis I alle har noget, tillykke, Bure, og det. Årets højkamp, og jeg tror godt, at dem, der har sunget den her højkamp, måske godt ved, at det er det. Årets højkamp vandt 4 gange 100 meter rygkåret ved de danske mesterskaber. Årets højkamp er de seje piger, Laura Hansen, Camilla Mogensen og Pernille Mogensen. Årets svømmer er et forbillede for resten af klubbens svømmere. Årets svømmer fik 2 medaljer til de danske kortmesterskaber for junior. Årets svømmer er landsholdskandidat. Årets svømmer kan bryste sig af at have været til de ungdomsolympiske lege. Årets svømmer er ikke mindst Clara Frankelsen. Det gode humør kommer selvfølgelig, fordi man er sammen med en masse dejlige, glade, unge mennesker. Nu har jeg jo været på den ene side som svømmer, og nu på den anden side som træner en del år. Og jeg synes, at man kan godt sige om Vest Brøndby, at der er en rigtig, rigtig god atmosfære. Og jeg har jo selv svømmet i Vest Brøndby i tidens morgen. Og jeg synes faktisk ikke, der er meget, der har forandret sig sådan med de mennesker, som jeg går i stedet med. Det må være noget med det folkefærd. Jeg føler mig utrolig velkommen i Vest Brøndby, og jeg tror, at det gode humør, det kommer i takt med, at jeg kan se, at fremtiden den er lys i Vest Brøndby. Det gør selvfølgelig alle tingene også gå noget mere smurt. Jeg håber selvfølgelig, at vi kan fortsætte det gode samarbejde, både med bestyrelse og forældre og ledere og fisse, og ikke mindst de dejlige svømmere. Så lad os give en stor hånd til alle sammen, og tusind tak for